så det bliver en lille duel igen, eller hvad? Ja. Pis. Nej. Sorry, chef, det var for sent. Banner min restart. Nej. Det var godt. Kun hvis det er inden for de første 3 minutter af race. Er vi sport hen? Nej. Okay. Oh shit, the game was shock. Hi, oh, shock. Hi.